Det bedste ved dagene, det var, at vi havde mulighed for os teamledere at være sammen på en uformel måde og en alternativ måde. Normalt så sidder vi jo inde i mødelokaler på kontorer, men nu kom vi ud af den kontekst, og det giver noget andet i forhold til de relationer. Det var også rigtig godt, at vi var sammen med nogen, vi ikke plejer at være sammen med. Det vil sige, at vi var faktisk på tværs af hele organisationen. Og noget af det, der var rigtig godt, det var faktisk, at vi var ude i naturen. Det ligesom det ligestiller os på en eller anden måde, og det bringer os i niveau med hverdagen, og vi får kørt ned i tempo. Jeg synes, forløbet som helhed var rigtig godt. Der var meget stor forskellighed i de aktiviteter, vi var igennem. Den første dag, der havde vi sådan mange aktiviteter ude i naturen, hvor vi brugte naturen, og anden dagen havde vi en masse øvelser. Og det var rigtig godt, fordi vi ligesom var samlet om opgaven. Og vi kunne ikke sådan, nu skulle vi lige hen og tjekke nogle mobiltelefoner, eller nej, det krævede faktisk vores tilstedeværelse, alle sammen, fordi det var en teamøvelse hele vejen igennem. Og det gjorde, at man var nødt til at være til stede. Jeg havde sådan på et tidspunkt noget, jeg egentlig skulle have tjekket, men det kunne jeg ikke, fordi at de andre havde en forventning om, at jeg var i det. Så det var godt, og så havde vi nogle gode instruktører, der var gode til at holde os fast i det. Og selvom vi var trætte til sidst, og egentlig sådan begyndte at måske flade lidt ud og gå i den humoristiske bane, så holdt han os fast, og vi fik alligevel drøftet det, der var vigtigt. Det vi tager med hjem fra forløbet, det er, at vi har fået styrket vores relationer i teamledernetværket indbyrdes. Vi har fået sat fokus på nogle af de redskaber, som måske kender vi dem forvejen, måske kender vi dem ikke, men i hvert fald så fik vi præsenteret dem igennem et værktøj, som ingen af os kendte, som giver god mening i forhold til den her blomsterpind, hvor vi nu begynder at kunne tale et fælles sprog i forhold til det. Som tidligere nævnt, der er jo nok mange, der gør de her ting, men nu har vi mulighed for at gøre det på den samme måde, og vi har mulighed for at spare med hinanden ud fra den samme oplevelse og det samme værktøj. Det synes jeg er rigtig godt.